Flyver du i en LS4, eller? Hvad har du lyst til at flyve i? Jeg ved ikke, jeg tror enten LS8 eller også en LS4. Skal vi ikke tage en LS8 begge? Jo, ja, det tænker jeg. Okay, hvis du nu kigger i task. Ja, det gør jeg nu. Og så orienterer dig lidt om vindretningen ved at trykke på weather. Ja, den er ned mod sydøst. Ja. Så kan du se, der er nogle skrænter både på tur ned mod første vendepunkt. Ja, der er en dernede, når man lige efter det der spis, hedder det. Den der, ja, et eller andet sted over på den anden side af. Ja. Det der Niederhorn Tune, kan jeg se. Ja, der tænker jeg, at vi skal lave vores første climb. Ja, hvor vi laver vores climb, mens vi venter på, at tasken går i gang. Nej, ja, måske. Det kan vi godt flyve derned og lave vores climb der, ja. Nå, jeg mener mere, hvor vi skulle gøre det. Ellers kunne vi også gøre det dernede ved, skal vi se, hvad det hedder dernede. Stockhorn Bergst. Ja, men lige på blå linje, der ligger der en fin skrænt, vi lige kan flyve ned og træne på til en start i hvert fald. Ja. Det er også set, du har sat termik til. Ja, det har jeg for en sikkerheds skyld. Vi er rimelig sikrede i dag i hvert fald. Jeg tror, jeg går ind nu. Ja. Jeg joiner nu. Du sætter også bare fuld vand på, ikke? Jo, nu bliver jeg lige i tvivl om jeg egentlig husker at få vand med overhovedet. Men ellers så må så jeg lige ud igen. Du kan bare trykke på W. Ja. Det plejer jeg også altid at gøre, så jeg mister altså lidt vand på det, men jeg har fået 2 followers på Twitch. Ja, det er super. Jeg hopper lige ud igen, jeg glemte at få vand med. Nå, okay. Jeg vil faktisk slå til at hoppe ud, jeg glemte lige, fordi jeg har sådan en bøjle, eller den er jeg altså lige fået af, men så har jeg sådan en skin, jeg skal sætte på. Men den har jeg glemt at få i, så jeg skal lige ud og have den i. Jeg spiller dem lidt. Jeg er tilbage. Ja. Er du i luften? Nej, jeg skulle lige hurtigt ud, fordi jeg fik bøjlen af her i i fredags. Så men så har jeg fået sådan en skin, jeg skulle gå med. Sådan lidt ligesom en gameboyle, men den skal jeg så have op, den skal jeg have i de næste 3 måneder. Okay. Og skal jeg kun sove med den resten af mit liv til gengæld, men ja, det er sådan det.
Jeg er på vej ned. Ja. Du har egentlig ikke nogen halerådsfordaler, har du? Nej. Nå, okay. Jeg har Twitch i mit joystick. Ja, men, ja, vi har jo samme joystick, men jeg kan meget godt lide at bruge halerådsfordaler nu. Ja. De er også rimelig dyre, de der halerådsfordaler med det. Men det fungerer godt. Ja, det fungerer helt vildt godt. Jeg har sat mig op sådan nogle kasser, så jeg sidder med fødderne lidt længere op, ligesom man gør i svævefly. Ja. Jeg vil sende dig et billede af mit setup på et eller andet tidspunkt sted. Ja, det lyder fint. Det vil jeg gerne se. Ved du egentlig, om der er nogle steder, hvor man kan få, hvor der er fly, svævfly, der til op på, hvor man måske bare kan få sådan en sæde og kabinen-magtigt? Så skal du nok kontakte Dansk Svævflyvhistorisk Klub i Arnborg. Ja. Ophugger de der også fly, eller? Nej, ja. De får en masse gamle fly. Og nogle af dem restaurerer de, og andre dem... dem gider de ikke gøre noget ved. Okay. Men tror du godt, man kan få sådan et gratis? Nej, det ved jeg ikke. Men jeg skal derned på fredag, så kan jeg prøve at spørge. Det må jeg meget gerne, det vil jeg blive glad for. Jeg regner med, at jeg skal ned og besøge Lukas, han er på sommerlejr. Nå ja. Nå ja, det er derfor, han ikke er ved på streamen, eller hvad? Ja. Okay. Det er også meningen, at jeg skulle op på sommerlejr, men så har vejret været dårligt, og jeg blev opereret og alt det der, så det har bare været skidt. ja, det er uheldigt. Og så lige oven i corona her. Ja. Men ja, altså sommerlejren har ikke betydet så meget for mig, fordi jeg skal flyve med instruktør alligevel. Og det er ikke alle dage, det er instruktør. Nej, det er klart. Men derfor er det meget hyggeligt at være på sommerlejr. Ja, ja. Jamen, det er meget hyggeligt at være nede i klubben. Jeg husker, du talte noget om, at de har snakket noget om, altså dem der har lavet konto, og lavet sådan en feature, sådan, så man kan sidde to i et skolefly. Ja, det er ikke implementeret endnu. Hvad? Det er ikke lavet endnu. Nå, okay. Men det har der været... Hvad? Ja, det har der været snak om, at det kunne være fedt, og det kunne det også. Ja, det synes jeg i hvert fald. Så kunne man også, sådan, når man skal vise sine venner og sådan noget. Jeg har nogle venner, der overvejer at købe det. Ja. Så kunne jeg jo tage dem med ud, som for at lære dem det. De har jo ikke prøvet at flyve i virkeligheden. Nej. Hvor ligger Arnborg egentlig? Ligger midt i Jylland, ved Herning. Okay. Jeg flyver direkte nord nu, Laurits, du kan prøve at følge med, og så ja. Håber vi, at den termik her, den giver, så vi kan komme lidt op.
Hvis du trykker på skærm 4, ja, så kan du også se vindretningen der, 26 km i timen fra godt 300 grader. Ja, om det har jeg også brugt og sådan noget, men der nogle gange, så har jeg ikke sådan lagt mærke til, så jeg kommer over på den anden side af bjerget, hvis jeg har siddet og talt med eller andet på streamen. Ja, det skal man passe på med. Det er den fejl, jeg kom til at lave i dag, hvor jeg sad og snakkede med en, der sad og så med. Og så kom så røg over på den anden side af bjerget, og så fik jeg rigtig meget synk, og så kunne jeg ikke nå at komme over på den anden side igen. Nej. Der skal man hele tiden være opmærksom. Ja. Hvis du trykker på J, så kan du se, hvor vi skal starte. Ja, det er lige til højre for mig. Og det er også der, hvor vi ankommer. Ja. Jeg håber på, at jeg kan gennemføre den i morgen. Det er ret fedt. Ja. Men jeg synes hele tiden, at jeg kan se fremskridt i, for hver gang jeg spillede. Så var der så lige i dag, men det var så også uheldigt. Men, Så er der termik her, Laurits. Ja. Og jeg cirkler venstre rundt. Det gør jeg også. Det gør jeg i hvert fald, når jeg kommer over. Her i går, der var jeg godt nok tæt på at blive ramt af en anden en. Ja, det sker indimellem. Det er noget tørtemik, det der. Nej, jeg tror, der er en sky op over. Nå, ja, okay, det kan jeg godt se nu. Men du står ikke lidt ude i siden af den. Ja. Det er ikke altid, at den ligger lige midt under skyen. Hvis du kan holde hastigheden sådan mellem 110 og max 120, så er det rigtig fint. Jeg holder sådan 105 lige nu, 110 der. Ja, ja, det er flot. Du ved, hvis den begynder at ryste, så flyver du for langsomt. Ja. Jeg har faktisk ikke troet, at Condor havde simuleret, for det gør den også i virkeligheden. Ja. Men når du har fuld vand i en LS8, så er 100 det absolut minimum. Og hvis du trækker bare en lille smule i højderort ved 100 der, så risikerer du at ståle. I hvert fald når du ligger og krænger med en 45-50 grader. Ja. Jeg tænker, at vi skal gå til tops her. Og så starte ud sammen, planlægge starten. Og så flyve ned på den ridge, jeg snakkede om før, og prøve at øve os lidt i ridgeflyvning, inden vi går videre på opgaven. Ja. Så vi starter opgaven nu, og så flyver derned, eller? Ja, sådan lige om 5 minutter, ikke? Ja. Og jeg kan se, at jeg flyver rundt inden i den der nu. Ja, det er lige meget.
Vi skal starte. Jeg har ikke den eneste seer med. Nej, vi skal starte i 1500 meter. Ja. Hvor højt er du? Jeg ligger i 18. Okay, jeg ligger i 15.55. Jamen, jeg venter bare på dig. Du skal bare kravle så højt op. Hvad har du i gennemsnit i boblen her? 2. Ah, nu rører den nedad. Men det er gennemsnittet, der er mellem højden og så markerer de værdien, ikke? Jo, det er det. Jeg tror også, den er ved at dø, Laurits. Ja, fordi jeg ligger kun på 0,7 nu i gennemsnittet. Hvis du nu kigger dig om mod vinden, altså mod nordvest, hvilken sky har du så lyst til at flyve ind til nu? Den der er lige foran mig der, den ser godt ud, synes jeg. Okay, så tager vi den. Er du egentlig matematiklærer i skolen? Ja. Nå, men så kunne du godt lave sådan nogle matematikopgaver omhandlende makreliværdi og alt det der. Det kunne jeg sagtens have. Der er meget matematik i svæveflyvning. Mere end jeg havde forventet, faktisk. Ja, det er der. Men der er jo matematik i alt, altså. Ja, det er så rigtigt. Men hvis man ikke ved det, så opdager man det ikke. Kan du se, den begynder at se lidt sådan lidt ulden ud? Ja, jeg så det godt, men jeg ved ikke, der ser nogenlunde ud sådan lidt længere henne. Jeg vil dreje til venstre 90 grader nu, og så tage den lille nede. Det gør jeg. Så får jeg faldet noget. Ja. Og jeg drejede for tidligt. Ja, men så centrerer du bare. Husk at være på skærm 4. Gennemsnittet rører op på 2,4 nu. Ja. Og det skal du holde øje med, fordi det er det, vi sætter Margrethe ind på. Ja. Normalt man sætter Margrethe værdien på 2,4 eller? Ja, normalt sætter man den på det, man forventer at få længere fremme. Men det er jo svært okay. At vide, hvor meget det er. Har du egentlig en video, der forklarer, hvordan Margrethe-værdier de fungerer og sådan noget? Nej, ikke helt. Men jeg har en, hvor jeg sætter Margrethe-værdien.
Jeg har kun lavet to tutorials, så... Ja, jeg så dem godt. Men jeg kan ikke huske, fortalt noget om makrativværdien der. Nej, ikke rigtigt. Altså, teorien er jo, at hvis du forventer at få en rigtig god boble længere frem, så skal du flyve hurtigt hen til den. Okay. Du mister lidt mere højde, men du kommer hurtigt til vejrs, ikke? Hvis du flyver rigtig hurtigt hen til en boble, der ikke giver ret meget, så har du brugt en masse højde. Ja. Og bruger lang tid på at skrue dig op igen. Ja, den er skvjørende nu, den er ved at dø ud. Kan jeg mærke. Prøv at blive ved med at centrere. Du ligger ikke helt centreret i den. Du skal en lille smule mere mod øst. Mod øst? Hvad sagde du? Ja. Hvis du kigger på skærm 1, så kan du se dit eget fly og mit. Vi ligger lidt for skudt af hinanden. Ja. Men hvis jeg er på 1600 nu, tror jeg godt, vi kan bruge det. Nej, få lige lidt mere højde. Prøv at dreje til højre nu. Skarp til højre. Og så ret ud der. Får du ikke noget stil nu, hvis du drejer til højre så? Bare drej til højre. Der fanger jeg lidt. Okay. Så hold øje med din skærm 4 der med de røde og de hvide, ikke? Ja. Når det er rødt, så stiger det. Ja, blåt det synk og hvid det neutrale. Ja. Ej, sådan noget for kigger så videre. Så når du går mod, at stiget det begynder at øge, så skal man som regel ret lidt op. Ja. Og når det så begynder at synke, så skal du dreje skarper rundt, så du fanger det igen. Okay. Hvis du bliver ved på den måde, så burde du centrere det. Så altså, jo mere stil, jo skal jeg rette lidt op og synk, så skal jeg dreje skarpe. Ja. Man kigger hele tiden på din cirkler der, så er det ret tydeligt at se. Du skal væk fra det hvide og mod det røde, ikke? Ja. Jeg er på 1700. Bliv ved. Fortsæt op til 2000. Ja, det gør jeg.
Jeg lægger mig bagved dig. Ja. Jeg ligger på 20 nu. Lad mig bare blive ved. Okay. Skal vi sætte margaritaen til 2,5? Altså min, der ligger på 2,1 lige nu, men jo, vi kan godt sætte den 2,5 i stedet. Ja, det tror jeg godt, vi kan finde. Min, den er sat nu. Godt. Nu flyver jeg lidt i forvejen mod nordøst, ind i sektoren. Ja. Bare ret op til højre og følge mig. Hov, nu er vi ved at stå sammen. Hvor højt ligger du? Jeg ligger i 2100. Okay. Og jeg ligger i 2112, så vi snart passe lidt på. Vi skal starte ud i 1500 meter. Ja. Hvis vi nu laver en lang start. Ja, jeg så godt i den der video der, hvor du sagde, at sådan, hvis man er længere væk, så starter, så jo mere fart kan vi få på til, så vi starter opgaven hurtigere. Ja, det er mere med at få det til at passe, så man rammer de 1500 meter uden at være for højt. Ja. Og samtidig har rigtig god fart på. Der kan det være en fordel at være klar på bremsen, så man kommer under. Altså der i, jeg tror at det var i går eller også i forgårs, hvor der var den der Tamiq-flyvning der. Der brugte jeg bare luftbremserne til at komme ud. Og så holdt den på den der maxfart der. Mhm. Hvis du tager PDA-skærm 3 nu, så kan du se vores afstand ind til pinden. Hvilken en er det? Er det DH eller DDH? Ja, vores afstand er den, der hedder DIST. På skærm 3 med den røde prik. Ja, men distance, er det ikke, hvor langt der tilbage er den der task der? Nej, det er hvor langt der er til næste vendepunkt, og det er jo starten. Nå, okay. Der er snart 4 km. Nå, er det fordi, jeg startede den, for der står nemlig 26 km. Ja, det er rigtigt, ja. Så kan du ikke se det. Nu her, når jeg er ude på cirka 5 km, så vender jeg om og begynder at give gas. Ja. Og så gælder det om at få brændt 500 meter af. Og jeg tager et sving til højre, rundt, lige om et øjeblik. Ja. Så når jeg kan se, at du er på samme højde med mig, så tror jeg også bare, at jeg begynder at vende. Ja.
Og du har slået i øjet til, så du kan se pinden. Hvad? Du har trykket på øjet, så du kan se, hvor vi skal under. Ja. Der ligger et par fine skyer på ruten derind mod den skrænt, vi skal hen og tanke på. Så jeg starter. Jeg starter lidt til venstre for pinden. Og husk, du kan bruge Q, hvis noget går galt. Ja. Har du både sat height recovery og plane recovery? Ja, ja, ja. Okay. Jeg tager lidt luftbremser ud nu, for at være sikker på at komme under uden at overspeede. Stiger det her. Træk farten af. Og videre til næste sky. Hvis du skal holde Margrethe 2.5, så skal du kigge på dit variometer. Ja. I højre side. Ja, der kan du se. Det er diamantformet. Ja, lige præcis. Den skal være omkring 0, ikke? Så holder man. Og det er nok omkring små 200 km i timen. Ja. Men det kommer lidt an på, hvis man ryger ind i noget synk, så skal man flyve hurtigere for at komme hurtigt væk fra det. Ryger man i sti, så skal man trække op for og få lidt mere højde på. Ja. Nu stiger det lidt, jeg trækker farten af. Jeg tror, jeg prøver at flyve lidt tættere på bjerget. På venstre side, så kan der få lidt mere sti. Der kommer ikke sti på bjerget, før vi kommer ned på den kant, der vender lige mod os. Vi har medvind. Ja, okay. Det er bare, der er nogle af de der kanter, de vender lige på. Jeg får lidt sti lige her i hvert fald. Ja. Men det er jo så cumulusen. Det er termikken, der gør det. Og det kan jeg godt se nu. Så hvis du nu følger nogenlunde den kurs, jeg holder her, nu flyver jeg lidt for langsomt måske i virkeligheden. Men vi skal ind på den kant, der er i nogenlunde fornuftig højde. Og så flyver. Ja. Så drejer vi til venstre, når vi kommer helt ind til den. Lige nu har vi stik medvendt mod. Så jeg er en del lavere, end du er lige nu. Jamen, det skal du ikke tænke på. Du skal bare fortsætte. Når du så kommer ind på kanten her, hvor det stiger, så flyver vi et stykke mod nordvest. Øst bliver det, undskyld. Langs kanten her. Ja. Og så vender vi om, drejer til venstre væk fra bjerget hele tiden og flyver den anden vej tilbage. Og det gør vi nogle gange, ja, indtil vi er kommet så højt vi kan.
Der er en ude i min flyveklub, der er en, han flyver meget ned i Alperne, som normalt. Han har også en YouTube-video, hvor han flyver dernede. Okay. Det ser meget sjovt ud. Og er du ikke ved at flyve for langt nu, Lars? Du skulle have drejet ind til venstre her. Og det, ja, det kan jeg godt se. Prøv lige at flyve tilbage, og så kom ind på kanten her. Jeg trækker lige bremse og kommer ned til dig. Vi skal rundt om hjørnet her, så ind og så træner vi lidt skrantflyvning her. Drejer lidt ud til højre. Så fortsætter du bare langs kanten der. Ja. Det er ved at flyve for langt ind i dalen. Det er her, hvor det er stejlest, det giver bedst. Ja. Du kan gå længere ind, når du kommer højere op. Altså lige her, hvor jeg flyver lige nu, der er rigtig stejlest. Ja. Jeg er gennemsnit på 3 lige nu. Men du kan godt se, at det bliver stejlere, jo højere du kommer op der, ikke? Ja. Lige herhenne, hvor det stiger rigtig godt, der skulle du være blevet. Og husk hele tiden at dreje væk fra bjerget. Ja, det var den fejl, jeg lavede første gang, jeg fløj ja. Den her tur. Det er meget vigtigt, ellers så bliver man blæst lige ind i. Det er fint det der. Det ser godt ud, Laurits. Mange tak. Du kan godt fornemme, hver gang man drejer væk fra bjerget, så mister man tyngde, ikke? Ja. Eller stiger. Jeg forstår, hvad du mener i hvert fald. Og nogle gange, så skal man være meget tæt på bjerget. Og andre gange, så skal man være lidt længere væk. Det kommer lidt an på, hvor stejle de er, og hvor meget det blæser. Ja. Men jo tættere på man, jo mere stiv får man med. Gør man det? Men du kan også komme så tæt på, så det ikke er godt. Ja, okay. Hvis du trykker 2 gange på 4, så du får din vindpil. Ja. Så kan du prøve at se, hvor meget det blæser. Hvis du kommer for tæt på, så falder den til under 30.
Ja, lige nu der er den kommet på... Nu er den op 20. Lige før den kom op 7, så det er hvad jeg er tæt på. Kommer også an på, hvor højt man ligger på kanten. Men jo lavere du er nede... det stiger helt vildt her. Det stiger rigtig, rigtig meget lige her. Jeg har en gennemsnit på 3,8. Det er et fint sted at vende det der. Hold op, stiger meget godt til det. Ja, men det giver helt vildt, når du kommer lidt højere. Men den der vindpil, den er en meget god indikator for, hvor meget skrænt luft du egentlig har. Man kan godt komme for tæt på, og så falder den. Ja. Så skal man lidt længere væk fra bjerget. Hvad er din højde? Jeg ligger i 23. Du tager lige en tur med, så passer den. Husk at blive på skærm 4 med de røde streger, så kan du se, hvor det stiger bedst, hvor du skal flyve. Ja. Jeg har en seer med, en fra klassen. Han ser med lige nu på min stream. Det er fint. Hvad hedder han? Noah. Hej Noah. Han skal nok have lige med. Så hvis du nu går over på din PDA-skærm 2, Laurits. Ja. Så kan du se, at vi mangler cirka 9 km til det første vendepunkt. Hvor meget ser hvad? 9 km. Der står 8, et eller andet, ikke? Ja. I distance. Så nu tænker jeg, at vi skal flyve til det første vendepunkt og gå ind og vende. Ja. Vi får noget synk her på bagsiden af det bjerg her. Ja. Jeg er på 24. Skal jeg bare... Skal jeg trykke, at jeg kan nå derhen på det? Ja, ja. Nu giver den bare gas. Okay. Husk at flyve mod vendepunktet. Hvis du kigger ned til sådan lidt til højre ved søen der, så kan du se den skrænt, vi skal prøve at ramme ned mod andet vendepunkt. Er du med? I bunden af søen, der går der en meget skarp skrænt.
Så vi skal ned og vende, og så skal vi en lille smule tilbage igen, og så ind på den skrænt. Fordi der stiger det. Ja. Du skal lidt til venstre nu her. Vi skal ind og vende først. Har du J aktiveret, så du kan se pinden? Ja. Op og vende pinden. Det har jeg altid. Ja. Hvilken fart holder du? Omkring 200 km i timen. Okay. Og så er det vigtigt at komme på højre side af bjerget nu her. Ja. Hvor man bevæger sig lidt langsommere her, når man begynder at dreje op mod vinden igen. Ja. Når så stiget det begynder at etablere sig, så kan du flyve lidt langsommere igen. Men det er vigtigt, ja, at flyve hurtigt, når man skal mod vinden og igennem noget synk. Jeg kan se, at du stiger meget derovre. Ja, nu trækker jeg farten af, samtidig med, at det faktisk stiger. Så. Men prøv at kigge på din Margrethe, på dit variometer. Når du kommer herover, så siger den rød, så skal du trække farten af. Du trykker på skærm 3, hvor du har den røde prik. Ja. Så kan du se din DDH til næste vendepunkt. Og hvis du så trykker på page up, så kan du se, hvilken højde du også kommer hjem i, og hvor langt der er hele vejen hjem. Okay. Så står der plus 1 i displayet. Kan du se det? Ja. Men hvad sagde du, det viste? Det viser, hvor langt der er helt til målet. Når du trykker page sound, så viser den afstand og din DDH til næste vendepunkt, og trykker du plus opad, så viser den til det næste igen. Så du kan, du kan planlægge fremad. Det ser fint ud, Lars. Går vi over på den næste kant, og så ind og vender os og hjem. Ja. Og husk hele tiden at tjekke vendeordningen. Vi har sidevend her. Nå, ja. Så er det bare med at udnytte kanterne, når vi har det.
Hvor vi jo alt for meget... Alt for meget højde her, kan man sige. Men ind og vend, og så direkte hjem. Ja. Du kan godt se, at din DVH siger, at du er alt for meget højt, ikke? Sikkert sige. DVH, det er den, der viser, hvor meget højt det er. Ja. Hvad var den vist til dig? Ja, på skærm 4. Der skal du være hjemme i 0. Min den siger 1057 meter nu. På skærm 3, hvad så? Hvad, skærm 3, hvad var det så? På skærm 3, og så kigger du under der, hvor der står DDH. Ja. Der siger den sikkert over 1000 meter for dig. Okay, så, men DDH, det er hvor langt der er ned til jorden lige nu, eller hvad? Nej, det er hvilken højde du ankommer i, når okay. Du kommer hjem. Og den skulle egentlig være 0. Nå, jeg synes, jeg har masser af fart på her. Ja. Nu prøver jeg at flyve lige så langsomt, så kan du prøve at se, om du kan underhale mig. Men pas på, at du ikke får flotter. Ja. Men bare flyv så hurtigt, du overhovedet kan. Det gælder om at komme ned i 0. Det skulle man have planlagt lidt før, ikke? Men, Ja, det er fornemt, Laurits. Sådan. Har jeg overhældet noget? Har jeg overhældet det? Ja, eller underhældet, må man sige, men... Nå ja. Det gør jo ikke noget. Det gælder om at komme hjem med 0, jo. Hvis man kan. Så vi skulle have givet gas lidt før, ikke også? Men sådan er det. Men jo højere højde man har, når man kommer tilbage, jo flere tricks kan man jo lave, inden man lander. Ja. Ja, men det er jo ligesom ikke det konkurrencen, den går ud på. Det går ud på at komme først hjem. Ja, det er så rigtigt. Men DH, hvad er det så? DH, det er den højde, du har lige nu over flyvepladsens højde. Okay. Men den skal du ikke tænke så meget over. Det er din DDH, der er vigtig. Og så din TTG, det er time to go. Hvor langt du har, hvor mange minutter du har hjem. Ja. Og der kan du se, at hvis du tager farten af, så stiger den. Og hvis du øger farten, så falder den. ETA, hvad er det så? Det er din expected time of arrival, altså det ankomsttidspunkt, vi regner med. Okay. Lige nu, hvis du kigger på uret, så er klokken cirka 14. Ja. Og så siger den sikkert, at din ETA den er lige lidt over 14. 14.01 eller andet. Så hvis vi nu havde sat farten op lidt før, så kunne du have kommet helt ned og
og kysse jorden næsten. Og så havde du fået så meget fart ud af det, du kunne. Og det er rigtig fint, det der. Men jeg kan lige nå at vende, inden jeg lander igen så. Ja, ja, du kan jo trække 200 meters højde på og lave en fin landingsrunde. Selv hvis du er helt nede, men det er du ikke. Tillykke, Laurits. Flot. Ja, mange tak. Og tak for hjælpen. Velbekomme. Jamen, så skal jeg lave en hel masse tricks, inden jeg lander. Så kan du godt se, al den højde der, ikke? Den kunne vi godt have omsat til fart og fløjet hurtigere lidt før, ikke? Ja. Er der egentlig andre populære race, andet end det der 1730? Men det er som regel nogen, man skal melde sig til. Eller nogen, der starter 20-15. Okay. Jeg tror, jeg vil prøve at tage 20-15. Nej, det er så sent nu, kan jeg se. Ja, det er det nu. Men der er nogle gange, der er nogle ture 20-15. Vil du lande først, eller? Du lander bare, når du er klar. Ja, jeg ser altså meget fart på. Og jeg glemte faktisk at tage vandet af en landing. Jeg glemte at tage vandet af en landing. Ja, men det kan... Det kan man godt. Lande med vand. Og man skal gøre det lidt forsigtigt i virkeligheden. Og den skal nok ikke være fuldt optanket. Jeg prøver lige at tage en landing til, som er uden vand, og prøve at se, om jeg kan lave den bedre der. Ja. Så land mod vinden i stedet for. Ja, det kunne nok være en god idé.
Ah, det er en lidt hård landing, det der. Ud med bremsen. Det er fint. Sørg for at få farten af, inden du sætter den, eller så hønser den. Ja, men det er fordi, den her den skal bruge en mindre landingsfart end pukassen, den der jeg flyver i. Den skal nemlig bruge, der plejer at lande med 110. Ja, men når du er fladet ud, så ligger pukassen nok omkring de 60. Og når du sætter en LS8 med en lille smule vand i, så er du i hvert fald på 80. Jeg prøver lige at tage en landing til jer, så jeg gør det bedre ved at prøve at holde den på. Hvor meget skal jeg så holde den på? Jamen, det er fint nok at holde 110 dernede af. Men så når jeg glatter ud, hvor langt meget skal jeg så bruge? Når du flader ud, jamen, trækket er lavet. Og have bremser ude, og så flyet 2 centimeter over jorden, lige så længe du overhovedet kan. Ja. Det er meget anderledes at lande med sneen her end pukassen. Altså først og så er pukassen jo hovedhjulet som baghjul. Og så altså, den har 2 bremser, altså den har en brems nedunder og ovenover. Ja. Så den bremser meget, meget hurtigere end sneen her. Det gør den, ja. Men nu har du ikke noget vand med, så er det nemmere at bremse. Du lige husker at få hjulet ud. Det var meget svært på at glemme det, så tak for det. Men du må gerne holde 120 dernede af, det gør ikke noget. Okay. Og lidt bremser, men når du nærmer dig jorden, så skal du begynde at trække farten af. Så du ikke rammer jorden med 100 km i timen. Ja. Gerne omkring, ja. Nærmest at ståle den lige over græsset. Men det er svært i kondor, fordi der har du ikke den samme fornemmelse for højde, som du har i virkeligheden. Nej, der er også mærke til bjergene, så lige så meget tættere på, end man lige havde forventet. Ja, du kan jo ikke se græsstråene her og sådan noget. Altså, men du skal have noget bremse ud nu i hvert fald. Ja. Prøv at køre med halv bremse. Og træk. Fornemt. Sådan skal det gøres. Det var meget blød landing i hvert fald. Det var rigtig blødt. Super smukt. Men jeg tror, jeg er meget bedre til at lande med den her ASK-21. Ja, det er et dejligt skolefly. Det minder i hvert fald meget om pukassen, bortset fra at den ikke har bremser både nedunder og ovenover. Ja, det er rigtigt. Men de er nu faktisk ret effektive bremserne på ASK-21'erne også. Ja, jeg synes virkelig, de er harmløse med forhold til pukassen. Jamen det er klart, men pukassen den er jo lavet til, at den næsten kan flyve i skyer, og hvis alt går galt, så trækker du bare fulde bremser, så kan der ikke ske noget. Ja, det er også kunstflyvningsfly. Den kan holde til, tror jeg, 6,9 g. Ja, ej, det er voldsomt. Og jeg tror, at det var omkring de der 4-5 minus. Ja, det går nok vildt. Jeg mener, at ASK-21, det er 6,5 positiv. Og så ved jeg ikke, om det er 2,5 negativ eller 3,5, men... Jeg tror, der er 4 negativ på pukassen, og 4 negativ og 6-7 stykker positiv. Den holder til rigtig, rigtig meget.
Men det er så også rigtig, rigtig gammel fly, den der, der er ude i klubben. Ja, jamen det er det jo. Det er jo et gammelt... Jeg tror, jeg prøver at tage en landing til. Ja, Laurits, jeg tror, jeg hopper fra. Jeg har ikke noget for aftensmad endnu, så jeg siger tak for nu. Jamen lige måde, tak for at du hjalp mig. Og tillykke med sejren. Jo, mange tak, og lige måde. Det er godt. Vi snakkes. Hej hej. Ja, hej. Vi ses i morgen. User disconnected from your channel. Disconnected.